Velkommen til vores video om gensplejsning og kloning. Målet med denne video er at kunne forstå teknikken bag gensplejsning og teknikken bag kloning. Du skal på forhånd have kendskab til celler, herunder bakterieceller. Du skal have kendskab til DNA, herunder basepar. Og så til sidst skal du have kendskab til kønnet og ukønnet formering. Inden vi går i gang, skal du finde et papir og en blyant frem, hvis du får spørgsmål undervejs. Hvis du får de såkaldte spørgsmål, så kan du altid sætte på pause og derefter play igen. Der vil også altid være mulighed for at spole tilbage og se det foregang en gang til. Her er der en DNA-streng og med indtegnet basepar. Igennem denne film vil vi bruge farverne orange, lilla, grøn, rød, hvor orange repræsenterer A, lilla repræsenterer T, grøn repræsenterer C, og rød repræsenterer G. Vi vil starte med at snakke om gensplejsning og derefter kloning. Først skal vi se på, hvad man kan bruge gensplejsning til og hvad det er. Gensplejsning er, når man indsplejser et gen i en anden celle, og derpå får man så en effekt af det her gen her. Det kunne for eksempel være, hvis man har en kornmark, og man ønsker, at alt ukrudt rundt omkring kornmarken, det skal dø, og det vil man gerne gøre ved hjælp af ukrudtsmiddel. Så kan man indsplejse et gen i det her korn, som gør, at det er resistens over for ukrudtsmidlet. Og grunden til, at vi skal bruge det her, er, at for bondemanden bliver det meget mere enkelt at få det her ukrudt væk, hvis han bare blot kan sprøjte ukrudtsmiddel ud, i stedet for at skal luge. Når vi snakker om gensplejsning, så har vi altid en donor, en vært og en vektor til stede. Donoren er den, der donerer det gen, som vi ønsker at splejse ind i et andet, for at kunne udnytte den egenskab, genet har. Værten, det er den celle, som det bliver ført ind i. Det er ofte en bakteriecelle, fordi at deres cellemembran er let gennemtrængelig. Vektor er den instans, som fører genet ind i verden. I det her tilfælde er det et plasmid fra en bakterie. Når vi snakker om gensplejsning, så er der flere steps. Det første step, det er, at man finder det gen, man ønsker at splejse ind i et andet. Det klipper man så ud af dens oprindelige DNA-rækkefølge, hvor vi har de basepar, det gen, som vi ønsker. Splejser vi ind i plasmidet, som vi ser her i midten, som er et plasmid for en bakterie. Det kan ses på tegningen, at det passer lige præcis ind, fordi at man har klippet med det samme enzym. Til sidst ender man så ud med at have plasmidet med det indsplejsede gen, som er det gen, vi ønsker. Så har vi så vores plasmid med det indsplejsede gen over i siden. Det indfører vi så ved hjælp af vores vektor i en bakteriecelle. Og denne bakteriecelle, som har det ønskede gen i sig og den ønskede effekt, den kloner vi så til en masse bakterieceller, og vi kan herved udnytte det gen, som vi har fået splejset ind i cellerne. Har du nu forstået gensplejsningsteknikken? Hvis ikke, er der altid mulighed for at spole tilbage og se afsnittet om gensplejsning igen. Derudover kan du også have spørgsmål til gensplejsningen. Hvis du har det, er det nu, du skal sætte på pause. Skriv spørgsmålene ned og medbringe dem til din lærer, og så sæt på play igen.
Kloning. Hvad er det, og hvorfor bruge det? Kloning er, når man har 2 individer, som er ens genetisk set. Det kan være planter, det kan være får, det kan være edderkopper. Så længe at der er gener til stede, er der mulighed for at have en klon. Og i dag kan man bruge kloning til for eksempel i landbrug, hvor at man kan klone dyr med favorable egenskaber, så man lige pludselig har flere dyr med disse favorable egenskaber. Og hvordan gør man så det her kloning? Man starter med at tage en ægcelledonor, tage ægcellen ud af ægcelledonoren, og så derefter tage cellekernen ud af æggecellen, så vi nu har en tom æggecelle. Så tager man en kernecelledonor, tager en celle ud på fosterstadiet, som endnu ikke er specialiseret, tager cellekernen ud af denne celle, smider selve resten ud, og tager cellekernen og putter i vores tomme æggecelle, så vi nu har en ny æggecelle med arvemassen fra kernecelledonoren. Den bliver nu proppet ind i rugemoren. Rugemoren går et stykke tid, indtil rugemoren nu afleverer en klon af kernecelledonoren, som er genetisk set helt ens med kernecelledonoren. Har du forstået kloningsteknikken? Hvis du har, så bare fortsæt. Hvis ikke, er du meget velkommen til at spole lidt tilbage og se denne fine forklaring igen. Har du spørgsmål? Husk at skrive dem ned, så vi kan snakke om dem, og vi kan få afklaret disse spørgsmål.